Nei, en så, det gjorde du bare ikke. Hvisker dig. Du har tagget mig i dit salatbillede. Ja. En så, der er parmesan på. Ja, og hvad så? Ja, jeg er jo veganer. Det ved du sgu da godt. Jeg dør. Hvad har jeg dog gjort? Jeg dør også. Der er allerede kommet et like. Livet er slut. Liket er kun for min mor. Posten er slettet nu. Alt er godt igen. Jeg er godt igen.